Og jeg har ventet på det i så lang tid. Hvem? Der har vi Pili. What? Der var et helt nyt område. Og fisk, og den skal jeg ikke lige huske. Jeg er ikke så god til navnene. Og så lige om... Øj, der er den der mark der. Og lige om lidt kommer aliensene sikkert bare. Nej. De her trailer-serier, jeg elsker seriøst at se dem hver gang. Vi ser altså, at de ikke har set noget før på den måde overhovedet. Og de fester, og ved ikke lige, hvad der foregår. Er du gal endnu for mand? What? Den fylder jo det hele. Hvad tror du, det er Rick and Morty? Er du gal? En giga UFO, mand. Hold da om. Og den løftede Spire op, og springer den. Det var han glad for ham der. Han sagde, uhu. Øj. Hvad nu? Splash. Okay. Og nu der er det altså Battle Pass, vi skal se på. Og det er altså Spire, det der var før. Nu er det bare sådan en kæmpe hul. Og der er det der... Jeg ved ikke, om det er Rick eller det er Morty. Jeg ved, den hedder det, men jeg har ikke set det før. Der er mange steder, der stadig er der. Wow, det er så fedt, at det der lige lynede ned, og så skifter det skin. Og det der, det er et nyt våben. Det er lige sådan laser-ting. Det er også et nyt sted. Det er Pleasant Park, den er der stadig. What? Hvad er det der for et våben? Nej, man kan flyve i UFO'er. Man kan flyve i UFO'er. Lignede det. Og det er Superman. Nej. Ej, man kan flyve UFO'er. Ligner det i hvert fald. Om der er i spillet nu, det er ikke sikkert. Det er lidt ligesom i biler, de kommer også for senere i sidste sæson. Men jeg håber, de er der. Ej, de der våben ser syge ud. Og der er sådan en kaninskin, og... Nej. Altså indtil videre, der ser den her sæson meget god ud. Her der får vi muligheden for enten at købe Battle Passet, eller man kan købe det her Fortnite Blue, der koster 53 kr. Om måneden. Men, inden da... Der skal vi jo som sagt... Okay, der er lige nogle stjerner. videre. Der skal vi altså lige ind i itemshoppen her, og så går vi ned i højre hjørne, og så tjekker vi lige, der står kode Golden Jay. Og når I så bruger min kode, så støtter I altså mig, så jeg får en lille procent af købet. Så hvis vi bare trykker accept, og så går vi ind i Battle Passet nu, og som I kan se, så er menuen lavet fuldstændig om. Og så trykker vi altså get the Battle Pass, og vi tager det her til 950, så vælger at købe flere levels, men vi tager det helt standardet. Oj, det bliver fedt at se alle de skins og emotes, der er kommet. Og det første level 1, altså, ja, det her skin her. Og så får vi altså de her 5 stjerner her. Og det forklarer lige om lidt, hvad det går ud på. Så hvis vi prøver at trykke ind på Battle Pass Rewards. Så herinde, der har vi side 1. Og som man kan se, at vi i højre hjørne, der får man altså de her stjerner her. Og så kan man selv vælge, i hvilken rækkefølge man vil have låst tingene op. Så hvis jeg nu vil have, jeg har 7 stjerner, lad os sige det. Nu har jeg kun 5, men hvis jeg havde 7, så ville jeg kunne købe den her. Eller jeg vil kunne købe den her nede med den her trailer der bag ham, eller det der spray der. De to kan købe, eller en emote. Så man bestemmer selv, hvilken rækkefølge man låser det op, så det er meget cool lavet. Men lad os egentlig tage et kig på det. Så det her, det er altså, ja, level 1 skinnet. Og så her, der har vi en emote. Der har vi lige, og flyver lige en UFO. Den er meget cool. Så er der den her trailer her. Det er UFO, der flyver op. Hvis vi går videre til næste side, så har vi en pickaxe. Og så har vi et til skin her. Og altså nogle wallpapers som de her, og sprays, dem går ikke over, men sådan skins og backblings og gliders og den slags, det går over. Og der er altså, ja, det her skin her, tror ikke, der er mere på den side, så vi går videre igen. Og vi har et glider her. Okay. Videre til næste skin her. Det er en style, man unlocker, ser det ud til. Det ligner, ja, der står style dernede. Så den style, man unlocker til skinnet, viste lige før. Og så har vi en emote. Det er en fed mode. Den er good vibes. Den kan vi lide. Okay, lad os gå videre. Og så har vi et backbling der. Hvad har vi ellers af det? Det må være glider, det her.
vild nok lighter alligevel. Og så er altså det her kaninskin her, hvilket også bare ser super cool ud. Ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, men meget fedt lavet. Har vi en pickaxe'er. Chop Chop hedder den. En kæmpe øks, må man sige. Næste side, der har vi pickaxe'er. Det er dobbelt pickaxe, en til hver hånd. Så har vi et skin. Joy, tror jeg, han hedder. Masser af tatoveringer, klar for øjet. Han ligner ikke lige en, man vil i fight mod. Og der er altså et til backbling her. Og videre til næste side. Så er der emote. Kom så. Okay. Ja. Backbling. Åh, det er en sød backbling, den der. Den der sammen med det der miauskin fra nogle sæsoner siden. De to sammen, de passer meget godt. Og så har vi de her, ja, pickaxes. Det er en style til dem. De ser lidt mere guld ud, de her, dem kan jeg meget godt lide. Så er der altså et til skin her. Eller den build en emote til ham der. Eller til hende der, jeg ved det ikke. Concept, så lyner hun altså bare lige ned. Det så meget cool ud. Side 7. Og en glider. Ja. Og hvad har vi ellers? Så har vi det her skin her. Syk. Ser meget stort ud. Og hvad har vi her? Det er også en glider. Nah. Ah, det er sådan en dyr, man kan have på ryggen. Og det der, det må være en pickaxe, det er det også. Der er motorsav og et meget skarpt blad på den anden side. Næste side. Vi har endnu, jeg elsker virkelig, at de har lavet skins om til sådan nogle backblings, man gav på ryggen. Det ser så sjovt ud. I det her, det er også et skin. 8 ball hedder det. Og ja, så har vi endnu en pickaxe. Den kan jeg faktisk meget godt lide. Sort og gul, det passer meget godt sammen. Et til skin her. Dr. Sloan. Jeg ved ikke, om det er sådan, det skal udtales, men ja. Backbling. Tjo, det der er fint nok. Side 9. Og der har vi det første skin der. Eller er det? Nej, det er en style til hende, vi lige så før. Så det er en style. Og så har vi en emote. Så lige en klapstol frem. Læner sig tilbage. Nyder det gode vejr. Nice. Det minder lidt om den der sexstol emote. Og hvad har vi ellers her? Det er også en style til robotten. Og lige en ja, rød og sort dragt på. Side 10. Det er simpelthen sidste side. Og der får man den her mega fede pickaxe. Han ser så fucking ud her. Og den er meget cool lavet. Og så har vi emote. Og der er ikke noget lyd på, fordi det er copyrightet, så det er derfor, der ikke er lyd. Men den er stadig meget fed. Og så har vi altså det her skin her. Der er Rick-skinnet fra tegneserien. Rick and Morty, tror jeg, den hedder. Jeg har ikke selv set den, men jeg kunne genkende dem. Hvad har vi her? Det er backbling. ja, det er smør. Okay, så det er backbling, man kan få. Sådan en lille robotven på ryggen. Så hvis I prøver nu at gå tilbage igen, og så går vi ind i den, der hedder Customize. Der kan man altså få lov til, og det der første skin level, der kan man få lov til at customize, sådan hvordan den skal se ud altid nu. Så, okay, voldsomt mund alligevel. Man kan simpelthen vælge alt, man kan også vælge øjnene, hvordan de skal være, og jeg ved ikke lige, hvad det er, man skal betale med. Det er et eller andet, jeg tror, man får ind i spillet. I kan se der til højre, der har jeg 0 af dem. Så der kan man altså bruge dem til at, ja, fuldstændig vælge ham mere, lige som man har lyst til. Så vi går tilbage igen. Og hvad har vi så? Så har vi bonus rewards. Og det ser ud til, at det er, ja, ekstra styles til de forskellige ting. Der er nogle skins, der er styles til. Så har vi Toxic Ring. Der bliver en lidt grøn i det. Og en masse til kaninen. Og ja, der er en masse spørgsmålstegn. Spørgsmål. Der kunne vi ikke se så meget, men der er simpelthen alle mulige forskellige styles. Og vi går tilbage igen. Og så synes vi ind den, der hedder Kommer snart Superman. Øj, jeg kan huske, at jeg lavede en video, hvor jeg klædte mig ud som Superman, men nu er skinnet der. Og det er altså emoten der. Build en emote. Drejer lige rundt, og så bliver en Superman. Og det må være backbling. Yep. Og kappen der. Den er også meget fed. Det er en glider. Den bruger den til at glide med. Og som I kan se ned i højre hjørne, så kommer der altså 65 dage. Så der er noget tid til endnu. Så er vi til at gå tilbage igen. Og her er den sidste, der kan man altså join det her Fortnite crew her. Og det er, hvor man får nogle ekstra ting. Man får V-Bucks, man får sådan en crew pack, hvor man får nogle skins. Og så får man altså også battle passet, der er i sæsonen, eller den kommende sæson, hvis man har, ja, det her crew her. Og der giver man altså, ja, 73 kroner om måneden. Jeg håber, I kunne lide den her video her, hvor jeg reagerede til videoerne og til battle passet. Og jeg vil sætte enormt meget stor pris på, hvis I vælger at bruge min kode, når I køber battle passet, fordi så støtter I altså mig, og det er jeg enormt taknemmelig for. Og hvis I kunne lide den her guide her, så vil jeg meget gerne give videoen et kæmpe stort like. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.